har en hemmelig mission. Du er den her efter en af drengene. Jeg skal vaske den. Kom med. Herinde har vi lige været inde. Okay, så går vi, og vi skal gå ind i en af efter drengene. Men, okay, så vil jeg tro, at han skal have en. Okay, er I klar på det? Nu er I lige straks derinde. Okay, okay. Så. Ja, så er det over døren. Nana. Er du syg? Ja. Vi tager for at være med. Kan du lande? Det går rigtig stærkt. Jeg fik på min arm ud. Nu. Okay, er der ikke en, der lykkelig havde knappe min jakke op? Det skal jeg også gøre det. Nana, de planlægger et angreb. Nej, for jeg skal ikke ud på den bane. Jeg har ikke prøvet. Ja! Okay, vi angriber et angreb. Jeg fyrer den her på nogle af drengene. Der er sgu næsten ikke noget sne i nu. Hvad? Nana, hvad? Der filmer! Så kommer alle drengene ud. Det er ikke også godt det. Ja, kom så. 3, Gør det! Gør det! Gør det! Gør det! Op igen. Kom nu, 3, 2, 1, go! Kasper A. Knæb for satan! Kasper A, kom nu. Nej, han er inde igen. Nej, nu er han der. Kom nu. Jeg kunne ikke se noget. Jamen, så kom dog! Ja. Det er en røvkedelig video, hvis du ikke kommer i gang. Det er godt. Ja, kom nu. Kom nu i gang. Tak. Ja! Pas den lige på mig. Han er lige derovre. Det er altid, jeg kan med sådan. Gør det, altså. Nej! Gør det så. Gør det, altid bliver vi... Ja! Nana, gør det, altid bliver vi ved med at sige det. Hvad? Kom nu. Ej, hold op. Ja, det gider jeg i hvert fald ikke. Så kom nu. Hej. Hej. Kom nu. Silkerne. Hvad skal vi have? Nej, sig hej. Så sig hej. Hej. Det er bare lige optaget. Kom så. Okay. Han er lige der. Men han kan ikke se dig. Kom nu. Du kan se hende, hvor hun kommer. Ja. Fanden om. Altså, de står i vejen. Væk. Nej! Jeg sagde ikke. Nej. Nej, men... Så jeg vil gerne lige trække mig væk. Det er vi da ikke. Det var dem, jeg snakkede. No. Nej.
den her.